Det er skide svært, Oliver, når I kører så kort eller så tæt på. Jamen, det er kun mig, der står med filmen. Ikke længere, Oliver. Kom her, Finja. Kom her. Kom her. Hvor gik jeg? Kom her, Finja. Så fik jeg passeller på. Hej Magnus. Skal I ikke holde igen, Oliver?